Jytte Sohn er pensioneret sygeplejerske og har været vågekone i et års tid. Når pårørende de ikke kan klare at sidde hos deres kære sådan i de sidste timer, der er der altså ret, der kan komme nogen og træde ind og sidde og holde i hånd. Vågetjenesten i Slagelse har også eksisteret i et års tid, og nu er der 25 vågekoner. Mange er som Jytte Sohn tidligere sygeplejerske. Da de var sygeplejerske eller var i hjemmeplejen eller sådan noget, der synes de, det var hårdt, at de måtte gå ud af rummet fra en døende med den tanke, at gav vide, om de lever, når jeg kommer derind igen. Jytte Sohn har været ude som vågekone en 4-5 gange. Hun holder i hånd, taler med de pårørende og giver tryghed. Jeg føler, at jeg har det godt ved at gøre det. Det kan måske nok virke lidt mærkeligt. Men jeg har ligesom følelsen af, at jeg har gjort noget. Altså, jeg har hjulpet nogen. Der er stort behov for vågekoner, og Jytte Sohn oplever da også, at de pårørende er taknemmelige. De siger, hvor er det rart. Fordi jeg har været ude for en datter. Hun sagde, hvis du vidste, hvor velkommen I er. Men kan det ikke godt være hårdt psykisk for dig? Jeg har nok været i det i så mange år, så det ville være forkert at sige, at man slet ikke tager det til sig. Men det er jo den vej, vi skal alle sammen.